For at beskrive, hvilke kræfter i Europa, der truer EU, så har vi så taget udgangspunkt i de udleverede bilag. Og i bilag 1 så fremføres argumenterne, at nationalstaten den er i opblomstring, og at det truer det nuværende EU. Ved at landene bliver nationalstater, kan et internationalt samarbejde ikke forblive, som det sådan ser ud i dag. Argumentet er, at på trods af, at institutionen i EU består, så tømmes de altså for magt. Og Kommissionen og Europaparlamentet, som begge støtter fælles europæiske interesser, de ses i dag, at de mister i højere grad deres magt til det europæiske råd, og det styrker altså de enkelte nationalstater. Den massive indvandring truer den nuværende velfærdsmodel, fordi indvandrerne ikke integreres som hårdt arbejdende lutheraner, med en socialdemokratisk indstilling til at betale skat. Men det har altså vist sig, at de ellers så stærke europæiske velfærdsmodeller ikke kan integrere alle, og at især de nordiske velfærdsmodeller ikke er en universel model for alle. Det er ikke muligt både at opretholde åbne grænser og en skattefinansieret velfærdsmodel, og derfor så vælger mange at lukke grænserne. Indvandringen den har medført, at især de nordiske lande er blevet mindre homogene, og det kan altså ses som en faktor imod den fælles europæiske identitet, da man ikke længere kan identificere sig med hinanden. Som tidligere nævnt, så er Schengen-samarbejdet en forudsætning for det indre marked, men skeptikere mener, at de ydre grænser ikke er blevet tilstrækkeligt bevogtet. Grænsefriheden har for nogen betydet, at de fremmede på arbejdsmarkedet bliver set som konkurrenter frem for mulige samarbejdspartnere. Så har vi bilag 2, og her der mener journalist Anne Applebaum, at der er 3 trin, der skal opfyldes, før at den verdensorden, som vi kender i dag, den vil ændre sig. Og nummer 1, det er Brexit, som allerede er sket. Nummer 2 er Donald Trump som præsident, hvilket også er en realitet. Og den tredje, som vi så mangler, er Marine Le Pen som præsident, hvilket sandsynligvis vil medføre Brexit. Og alle de her 3 trin, de skal symbolisere anti-establishment bevægelser, og repræsentanterne af alle fortaler for en stærkere nationalstat og et mindre internationalt samarbejde og lovgivningsarbejde. På den måde er disse 3 tilfælde alle trusler mod det EU og den verdensorden, som vi kender i dag. Donald Trump han har så sin højre hånd Stephen Bannon, som er nationalist, og han opfordrer de europæiske højre nationalister til et fremtidigt samarbejde. Han og Trump er så dels interesseret i Marine Le Pen som fremtidig præsident, i det de mener, at det vil styrke etablering af alt-right-bevægelserne. Og alt-right det er altså en forkortelse for The Alternative Right, og det er en bevægelse, som mener, at de etablerede og konservative politikere, specielt i USA, har fjernet de kristne værdier og USA's byggesten. I europæisk sammenhæng kan bevægelsen oversættes til hvide nationalister og populister, som er skeptiske over for indvandring og globalisering i det hele taget. Altså. Andre eksempler på højreorienterede oprør mod de nuværende etablerede systemer ses stadig rundt omkring i Europa, og eksempler kan blandt andet være Alternativ für Deutschland, Frihedspartiet i Holland og Flams Belang i Belgien. I bilag 3 så fremsættes der synspunktet, at kynisme det er roden til den protestbølge, der raser gennem Europa og i USA. Og kyniske politikere de går til valg og vinder frem på falsk recessionspolitik med det budskab om at få tiden til at stå stille og vende tilbage til en tid, som engang var. Og en sådan politisk dagsorden ses blandt andet hos Dansk Folkeparti, som ønsker de gamle nationale værdier tilbage. Og de her kyniske politikere, de udnytter så, at mange har fået svært ved at finde deres plads i en globaliseret verden, og at mange borgere helt konkret frygter at miste deres job, som følge af den stadig større og voksende indvandring. Derfor så vokser protektionismen, og det kan igen ses ved opblomstring af nationalstaterne og landets tiltagende tendens til isolation, som ses ved Brexit. Når vi snakker om, hvilke mulige løsninger der er på krisen i EU, så kan vi sige, at der ikke er nogen tvivl om, at EU's fundament er usikkert, og at samarbejdet de seneste år har oplevet meget modstand. Der er nogen, der mener, at globalisering er en grund til dette, da globaliseringsudviklingen simpelthen er gået for stærkt, og at udviklingen af en fælles europæisk identitet, som egentlig var formålet, det var svært forventet. Utopien om EU, om det fælles og det grænseløse og integreret Europa, det har vist sig en illusion, og det vi ser i dag, det er mere på vej. Mere og mere på vej mod en koalition af nationalstater, imod et tættere samarbejde.
EU de har opnået større integration i bredden og i dybden, og de har påtaget sig flere ansvarsområder, og stadig flere lande de optages. Ved at minimere de fælles beslutningsområder, så vil medlemslandene måske føle, at de har genvundet en del af deres suverænitet, og på den måde så vil EU stadig kunne fungere som en stærk institution og sammenhængskraft i Europa, dog bare ikke med samme dominans som tidligere. Det kunne altså være en løsning. For at løse krisen i EU, så er det vigtigt, at borgerne de forstår konsekvensen af EU's opløsning. For små stater så overskygger fordelene ved et sådan samarbejde ulemperne oftest. Fordi hvis EU nedbrydes, og det igen bliver landets størrelse, som er afgørende, så mister små lande, f.eks. Danmark, deres indflydelse. Det er også vigtigt at nævne, at store internationale problemer de ikke kan løses alene, men ved fælles beslutninger og initiativer, som vedtages i EU. Hvis EU skal overleve, så skal trusler som uhensigtsmæssig flygtningeorganisering og uigennemsigtige beslutninger bearbejdes, og der er generelt behov for en bredere og dybere og mere tilgængelig oplysning og viden til den almindelige borger. Og man kan sige, at hvis EU de skal bibeholde europæernes tillid, så er især gennemsigtighed og en mere direkte indflydelse virkelig essentiel. Vi kan derfor ud fra overstående viden konkludere, at EU helt klart står over for nogle store udfordringer, men at institutionen ikke længere er i komplet opløsning. Eller i hvert fald ikke endnu er i komplet opløsning. Der er endnu ikke nok, som identificerer sig europæisk frem for nationalistisk, hvilket ville have været en faktor, som havde styrket sammenhængskraften i EU. Langt størstedelen af medlemslandene er stadig af den overbevisning, at fordelene ved et medlemskab overskygger ulemperne og manglerne i det internationale samarbejde. Vi kan også konkludere, at en revurdering af det nuværende EU-samarbejde er en nødvendighed for stadig at bevare de europæiske vælgers tillid. En bevaring af tilliden og et fortsat samarbejde vil kræve en formindskning af integrationen i bredden og i dybden, da flere stater giver udtryk for ønske om større suverænitet. Generelt kan man om EU sige, at globalisering er gået for stærkt, og at medlemslandenes befolkninger endnu ikke er klar til en stor europæisk stat. EU har dog en fremtid, men der er brug for ændringer i samarbejdet.